Hej. Har du klippet genopstå? Har du klippet genopstå? Ja, ja, ja. I live. Hvor er du? Det gør det, ja. Hvorfor er vi så langsomme? Ja, hvor er her? Ja, ja, ja. Jeg er her. Okay, har du videoen? Ja, jeg har startet den. Okay, så skal vi lige lage nogle gymspray. Jo, jo. Og det her, det, de her våben, den kan man skyde med den her. Ja, lige på en. Man kan skyde med de her våben. Ja. Okay. Og den her, det er en normal håndpistol. Det er en normal håndpistol. Jeg tager den her. Og den her, det er bare sådan. Hvorfor? Hvorfor har du en hakke? Det er det, vi snakker med. Det skal vi tage med. Der er zombier, der er zombier. Hver gang, når man bliver ramt, når der er en zombie, der slår på en, så dør man med det samme. Hvor er zombierne? Hvor er zombies? Nej, vi skal ikke gå hen til dem. Vi skal ikke gå hen til dem. Det er altså ikke rigtige zombier. Det er players, der er zombier. Hvordan kan man se de zombies? Hvis de bare slår på dig, så dør du. Og hvordan kan man se de zombies? De har en zombie, man kan få, de. Hvor er du? Følg med mig, følg med mig. Jeg kan ikke finde dig. Ikke væk fra mig. Nå, der er du. Jeg er lige her. Zombie! Jeg døde også. Nu er vi zombies! Er vi ikke? Jo, vi er zombies. Og lige så snart vi slår på en, så dør de. Okay, lad os snakke nogen. Jeg får jo bare efter dig. Og fordi jeg stiger. Altså, men datoren er heller ikke rigtig. Jeg kommer også an på hver gang, man har brug, så skal man betale sådan. Jeg træt lige en. Selvom man kunne bo 2 dage her, så skal man så tage det. Oh ja. Nej, jeg er død. Ja, så bliver det lige. Jeg kan kigge ud. Jeg er bare betalt. Hvor er det alle dem, der står? Der står de alle. Men man. Der var en, der stod på en zombie, og jeg kunne ikke engang ramme til, at de stod lige inde i den. Her. Du må da være her et sted. Hvordan kommer de derop? Aha. Vi er jo bare et eller andet mærke. Men vi skal springe ud fra huset. Der må være et eller andet vindue. Ja. Ej, det er umuligt. Ja, det er det. Ja, ja. Nu går den lige ned. Nu ved jeg, hvordan det kommer derop. Hvordan kommer de så derop? Hvorfor er jeg? Nu har jeg rustning på. Hvor er du, Mathias? Ja, okay. Jeg er helt 100%. Jeg hedder Mikkel. Nå, jeg er Mikkel så. Info! Kom, lad os løbe herud til svampene. Vi skal lege med svampe. Den her vej mod svampene. Den modsatte vej, den vej, der er ikke meningen. Så flyver man tilbage. Hvor er du, Mikkel? Hvad koster det? Jeg har med de her svampe, hvor man faktisk har overhovedet samme svampe. Hvor der? Altså, når jeg har søgt, så er den der Bluetooth, den er bare helt. Okay, det kan man sige. Ja, det har du sagt. Pistol! Okay, one hot.
Nej, jeg er blot. Hvor er du? Er vi mod hinanden? Ja, vi er mod hinanden. Nå, så dræber vi bare ikke hinanden. Og det her, hvor man er mod hinanden. Åh, jeg døde også lige. Lever man så bare op? Ja, man lever op igen. Godt. Man har jo hest. Og så kommer man ned op, man kan ikke, man har op, hvad man er. Jeg er lavet 5, jeg har 50 kroner, og jeg har været død 1 gang. Jeg er level 2. Død 2 gange kredit. Hvad mener du? Bare kan være tilbage. Altså, fik du sådan noget på at have hele din skærm, det du var? Nej. Den har jeg. Jeg var heldig. Og nu er han på svær. Kills 1, kills 2, 0. Har du helt vildt sygt våben? Jeg har ikke fundet ud af, hvordan man kan købe for at få. Det ved jeg. Kan jeg godt give det til dig, Thomas? Jeg tror, jeg kan godt. Nej, jeg dræbte lige en. Jeg dræbte 3 nu. Jamen, hvis du ved, hvordan man køber våben, så send mig lige, hvordan man gør. Jeg ved det ikke helt. Jeg er ikke sikker. Og oh shit. Har du lige dræbt en masse? Hvorfor er der så mange, der ikke har rustning på? Er det bare helt sort, så? Ja. Det er fordi, jeg vil kaste en eller anden slags granat på mig. Jeg har ikke fået en eneste af dem. Med dem? Men det er svært. Prøv at passe på de der lærmål, det er dem, der gør det. Lær? De lærer, der kan kaste, det er dem, der gør det. Okay. Man kan også sigte. Ja, det ved jeg. Så skal man klikke på slukknappen. Hvad? Ja. Klikke på slukknappen. Nå, så døde han.
Fuck. Er de syge? Ja. Den kan runshot en. Hvad med, hvad hedder det? Demandbar. Hvad? Nej, men en diamant. Ja, den runshot en. Er du god til Black Ops og sådan noget? Call of Duty og alt sådan noget? Ja, jeg har ikke Black Ops. Du har hørt, at man faktisk kan få Minecraft. Ja, men det er meget nederen. Det er meget nederen, min ven har det. Han, ja, han har... Han har det også, hvis ikke det er næste dag. Jamen, det er et eller andet. Man kan også bare downloade det på computer på den, uden man skal købe det rigtigt. Sådan. Download det på, i hvor man køber spil på, hvad hedder det? Ja. Kom, find mig. Jeg står bag det der. Hvor er du? Mikkel? Jeg er snart henvendt til at svampe. Nej, du skal helt tilbage til der, hvor man lever op. Nej, du får bare at smække på dig. Jeg ved, hvordan du kan købe ting, Mikkel. Ved du, hvordan man køber ting? Jeg ved godt, hvor man køber ting, men jeg ved ikke, hvordan man køber ting. Det ved jeg. Hvordan gør man? Du højreklikker på den. På skiltet ved siden. Nej, det gør man ikke. Har du prøvet? Det synes jeg. Ja. Jamen du. Så slår du på tingene. Slår på tingene. Nej, kan man heller ikke. Jo, 10, 9, 8. Nå, det er det. Og nu dør vi. Har du den på dansk? Ja, har du? Nej, jeg har den på engelsk. Jeg har også den. Ja. Jeg har på blå, tror jeg nok. Jeg er på blå. Fordi jeg kan ikke nok komme den blå. Nej! Texturepack også. Hvad? Altså, hvad mener du med texturepack? Jeg har ikke engang texturepack med på serveren. Ja. Og nu skal man betale for det. Og den er slettet, så nu kan man ikke bruge det. Men man kan stadig tage en texturepack på, hvis man vil, kan man ikke? Jo, det kan man. Jeg tager lige en på. Ellers så burde jeg jo ikke en texturepack på lige. Er den meget sej? Min går sådan, så det ligner mere virkelighed. Okay.
Jeg fik lige dobbeltklæde. Kan du huske stadig godt, at du spørger mig til? Hvad? Kan du godt huske, at jeg fik et sexpack? Ja. Jeg ved godt, hvordan man får en sexpack. Ja. Altså, jeg ved det på computeren kun. Ja. Ved du det? Det er også der, hvor jeg gerne vil have gjort det. Okay. Bare sige, ham jeg fik et tekstpakke af, ham ikke kunne tage hed på skrejen. Nå, men så kvitter vi ikke? Nej, ikke noget. Du går ind på søg. Jeg sender dig med til Vestløg. Nej, men det er bare fedt. Jeg tror du ikke, det synes jeg, at vi stopper videoen? Jo. Den har allerede varet 16 minutter. Ja, skal vi ikke tage stop? Jo, hej. Hej, YouTube.